Mathias, træningslejr, første dag, første træning i Wesendorf. Hvad er fornemmelsen her halvanden uge før turneringsstart? Jeg har en god fornemmelse. Jeg synes egentlig, vi træner godt på et højt niveau, og der er god intensitet på. Og ja, som sagt, så giver vi en gas hernede og skal spille nogle rigtig spændende træningskampe, og forhåbentlig finpuste de sidste ting frem mod første turneringskamp hjemme mod Silkeborg. Så det ser godt ud. Som ny spiller i truppen, hvad giver sådan en træningslejr her så? Om det giver jo mange ting. En ting er jo selvfølgelig, at man lærer drengene bedre at kende. Man kommer tættere på hinanden og laver nogle flere ting sammen, i og med at man går op af hinanden en hel dag, ikke? 5 dage træk. Så samtidig så er det klart, så træner vi noget mere. Og det gør, at vi lærer hinanden bedre at kende også inde på banen. Så det er klart, det hjælper dig også på det. For dit vedkommende, træningskampen i Malmø er det første, vi har set fra dig i en OB-trøje. Er det sådan en Mathias Thrane, der kommer ind med en masse energi, vi skal vente og se? Jeg tror, at energiniveauet er en af de ting i mit spil, som er rigtig vigtigt, at jeg har med mig hver eneste gang. Og det håber jeg da på. Det er sådan en ting, jeg mener, at alle spillere skal have, hver gang vi spiller en kamp. Så det håber jeg da klart. En masse energi, løb, forhåbentlig også nogle mål. Det vil jeg da rigtig gerne score i hvert fald. Men i hvert fald, man kan i hvert fald starte med energi og hårdt arbejde, og så må de andre ting komme efterfølgende. I morgen har vi så lige FC Magdeburg, uden at skulle nærmere ind på lige præcis, hvad deres spidskompetencer er. Hvad så er det vigtigste for os, som du ser det, og i arbejde på at få til at fungere i den kamp? Om en ting er, at det er altid vigtigt at vinde fodboldkampe, og det er jeg også sikker på, at vi vil prøve at gøre i morgen. Det kan godt være en træningskamp, men det er vigtigt at få en vindermentalitet ind på holdet, og det kan vi lige så godt starte med at få gjort i morgen, nu hvor vi ikke vandt i Malmø, selvom vi egentlig spillede en rigtig fin kamp. Ellers er det klart, så skal vi jo have vores spilsystem ind. Vi skal finde hinanden og få flow i spillet, og se om vi kan skabe nogle chancer på den sidste tredjedel, som vi måske mangler lidt i Malmø. Vi har mange optræk og havde også et par fine afslutninger, men mangler måske den helt store chance, selvom at Thomas Mikkelsen brændte en ordentlig chance foran mål på hjørnespark, så vidt jeg husker. Men ellers så selvfølgelig ind og lære hinanden bedre at kende og få noget kvalitet ind. Det er det, vi skal arbejde på. Super. Tak for det. Perfekt.